Hej, Krebs. Ja, jeg sidder lige og piller mig lidt i håret, for det er godt nok hot. 32 grader, tror jeg, termometeret siger. Nok om, hvor meget jeg sidder her og sveder tran. Du skal have nogle kort for august måned. Og jeg vil lige starte med at sige, at det her det er jo selvfølgelig en generel læsning. Ønsker du en læsning kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så smid mig lige en besked, så finder vi ud af det. Den her læsning den er til alle, der er krebs, sol, måne og ascendant. Du starter jo måneden helt fortræffeligt med tre stave. Vi har et bæger, der er væltet, og det fosser ud med chokolade. Altså, du er nærmest i drømmeland. Så du har knoklet i juli måned med al sandsynlighed. Og nu begynder det altså at betale sig, eller det begynder at kunne mærkes her i august måned, den ekstra indsats, du har gjort. Fordi de tre stokke kommer altså med en form for festlig begivenhed, en anerkendelse for det stykke arbejde, du har gjort dig. Vi har de små feer, som læsker sig i alkoholiske drikke, vil jeg tro, og skåler i den her chokoladefondue. Der er i hvert fald positivitet og rigdom på vej ind i dit liv. Samtidig med har du mulighed for at have det lidt ekstra sjovt her i august måned. Så måske det er på tide, at du inviterer folk hjem til at have det til at holde en fest, til at spise noget god mad, til at hygge. For det næste kort, det er sådan set i samme dur. Det er tre bæger, og du kan næsten se den fe, der flyver heroppe. Han kan dårligt nok holde sig så oprejst, fordi han er så bedugget. De har spist de her bæger. Og det er de altså blevet beruset af. Så der er altså en festlig begivenhed her i august måned. Måske du skal på ferie. Måske du skal til en større fest. Måske din virksomhed holder sommerfest. Det tyder i hvert fald på, at der kommer til at være fest og farver i august måned. Og du trænger til det, fordi der har været meget arbejde de sidste par måneder. Du kan faktisk se, at vi har feen her, der simpelthen klemmer alle dråberne ud fra det bær, der er her. Der bliver virkelig knald på den, og der kommer til at... Du kommer til at ses med mange mennesker, mange gode mennesker her i august måned. Men du har også brug for at restituere dig, fordi det har altså været en svær tid. Du har ikke helt mærket efter inde i dig selv, og du har ikke været så god til at trække stikket og passe på dig selv i tiden op til august måned. Så du er altså også udkørt, så du trænger i den grad til fest og farver. Du trænger i den grad til at være sammen med nogle gode mennesker, nogle mennesker, du stoler på, og du kan have det lidt sjovt med, hvor du ikke skal tænke så meget over konsekvenserne, hvor du bare kan slå håret frit og løst. Så vid, at august måned, der bliver ikke så meget seriøst. Det bliver pjat, og det bliver pjank, men det bliver rigtig, rigtig godt, fordi du har de 10 svær, og så der er altså noget, der har slået dig ned, der er noget, der har
Banket dig lidt bagfra, fordi du ligger altså her fuldstændig fri for energi. Der er endda en, der kommer og stjæler dit svær, så du er heller ikke så god til at du har haft svært ved at formulere dig, du har haft svært ved at komme ud over scenekanten, når det handler om god kommunikation. Så tænk særligt over, hvordan du ligesom får overleveret budskabet, hvis der er noget, der skal leveres enten skriftligt eller mundtligt til en jobsamtale, til en partner, til en arbejdsgiver, whatever. Men vær lidt opmærksom på den måde, du kommunikerer på. Når det så er sagt, så har du bærenes dronning. Og bærenes dronning, hun bliver altså beundret. Så kig dig lige om og tænk over, hvem er den her beundrer? Hvem er det, der beundrer dig? Selvom det er en mand på billedet, fordi det er en generel læsning, så kan det lige så vel være en kvinde, og det kan også være dig, der er damen her. Så hvad hedder det? Spørg dig selv, hvem er det, der beundrer dig? Det er jo aldrig dårligt at have en beundrer. Det er i hvert fald meget uventet. Du står med ryggen til kameramanden, så det kommer altså bag på dig. Der kommer noget uventet her i august måned, og det kan komme fra en arbejdsgiver, det kan komme fra en kæreste af, men jeg fornemmer primært, at det er romantisk baseret, den her beundring, men det kan altså også godt være, at du bliver beundret for din arbejdsindsats eller det menneske, som du er. Men der er i hvert fald øjne på dig i positiv forstand. Læg lige mærke til, at vi har vandet herude i baggrunden, som er fuldstændig spejlblank, så dine følelser er altså i balance. Den her tid med de 10 svær er forbi. Du er ude af den her ubalance endeligt, fordi du trænger altså også til noget følelsesmæssigt medgang, kan man sige. Når det så er sagt, så har du altså fået 2 stave, og 2 stave handler om at træffe et valg, og i det her tilfælde er det et valg omkring kærlighed, fordi vi har yin og yang, det lyse mod det mørke, vi har kvinden mod manden, jamen you name it. Så der skal træffes et valg i forhold til, så det kan være i forhold til kærlighed, men det kan som sagt også være i forbindelse med at gøre dit liv bedre og få dit liv mere lyst. Så hvad er det for et valg, der skal træffes i dit liv? Hvad er det for et valg, der skal tages, så du kan blive mere grounded, så du kan blive mere jordnær? Når vi har stave i vores liv, så er det jordtegn, og alle jordtegn, det er tyr, jomfru og stenbuk, så det er med al sandsynlighed et valg, der skal tages omkring en tyr, jomfru eller stenbuk, uanset om det er en mand eller en kvinde, som du skal træffe det her valg omkring. Men det kan altså også være et valg godt versus det negative, hvor du skal have det lyse frem i dit liv. Det må du se, hvordan det resonerer i dit liv. Det sidste kort, du har fået, som er bundkortet i dit oplæg, det er The Hanged Man. Og The Hanged Man, det er lidt hyggeligt i det her tilfælde, fordi der har vi en stor dukke, der har fanget den her fe, og dukken beundrer altså den her fe, der altså ikke kan gå nogen steder. Så du føler dig altså fastlåst i en situation. Det er ikke nemt for dig at skulle træffe den her beslutning, som for mange vedkommende omhandler kærlighed, fordi du er usikker på dig selv. Så derfor går det ikke så stærkt med dig. Du har ligesom låst dig selv i den her situation. Du bliver beundret. Du kan se, du bliver beundret her af dukken, og du bliver beundret af manden her. Så hvem er det? Hvem er det, der kigger på dig, krebs?
Hvem er det, der kigger på dig? Og hvem er det, der beundrer dig sådan? Det er lidt spændende, fordi jeg er jo også krebs. Så der er altså nogen, der har øje til dig. Du er lidt, du er lidt skræmt, og du er lidt påpasselig, og du er lidt lamslået over den her situation, men lad nu være med at tænke for meget over tingene, og prøv at se, om du ikke kan få handlet lidt på situationen i stedet for. Hvad hedder det? Fordi der skal altså noget handling til, når vi taler om kærlighedslivet. Når det så er sagt, så har du fået freedom. Så du er altså ved at befri dig selv. Du er ved at slippe dig selv fri fra tidligere pinsler. Der er nogle ting, som du er ved at lægge bag dig, så du kan komme fremad. Vi har månen. Du kan dårligt nok se det på grund af lyset her, men det er altså ikke en sol, det er altså månen, der er heroppe. Og hver gang vi har månen, jeg er jo fan af månen, men det er jo også krebsens, hvad hedder det, planet. Månen handler om din intuition, så du bliver altså bedre til at lytte til din intuition her i august måned. Og du bliver bedre til at mærke efter, hvad er det, der sker herinde. Men du er jo også hængt lidt på hovedet. Du er sat lidt i ståsten. Så du kan ikke andet end mærke efter, hvordan du har det. Så har du fået Divine Connections. Det er jo et min nye tarotkort, dem her. Og de er så fine. Divine Connection handler om at få balance i følelseslivet igen. Vi har kvinden, der står i hendes blå kjole ude midt i den her flod og vand af følelser. Så der sker altså en connection, en forbindelse mellem din intuition og din følelser her i august måned. Jeg ser det næsten også som en form for ofring, så der er altså noget, du kommer til at opgive. Altså, du kommer til at ofre noget eller give noget af dig selv, for at du kan få det lyse og det positive ind i dit liv, så du kan få det lyse lyset ind i dit liv, og så du kan opnå en større personlig udvikling. Altså det er jo store ord for sådan en august måned. Så skal du altså lære at stole på dig selv, trust. Sæt dig selv på den her piedestal og vid, at du kan klare det her. Lad være med at have så meget miskredit til dig selv. Sving de vinger, skulle jeg til at sige. Bask med de vinger og flyv fra den piedestal, fordi du kan sagtens. Den, der bærer viljen i hjertet, det ved du nok, de kan klare hvad som helst. Og så slip den her vrede, som du har inde i dig selv, slip den fri. Vrede er lige så naturlig en ting som at elske og holde af og græde og grine. Det bliver først et problem, når vi lader det fæstne sig nede i vores mave, og vi ikke kommer af med den her vrede. Så ud til vandet og skrig alt det du kan. Bank i en pude, eller sig det højt til en af dine veninder, hvis det hjælper, eller kammerater for den sags skyld. For det er ligegyldigt, bare det kommer ud, din vrede. For det skal ikke gå ud over dig, at du har en bagage. Det sidste kort, jeg har trukket til dig, det er en krystal, der kan give dig lidt ekstra styrke her i august måned. Og du har fået en moldavit. Ukonventionelt. Dine unikke kvaliteter er en vigtig del af dit livsformål. Det er okay at være og føle sig anderledes end andre. Ja. Spændende, krebs. Jeg ønsker, at du får en helt igennem fantastisk august måned. Vi ses i september. Smid en besked til mig, hvis du ønsker en privat læsning. Og tusind tak for alle de kommentarer, du sender til mig. Jeg bliver rørt af hver eneste af dem.
Endelig del og like min video, og det betyder rigtig meget for mig. Og ellers er der ikke så meget at sige, at jeg holder ferie i uge 33 og 34. Så hvis ikke lige jeg svarer inden for den her periode, så skal jeg nok vende tilbage til dig. Ha' tålmodighed, for jeg trænger virkelig til noget ferie. Tak fordi du så med. Vi ses i september. Hej!